Hej derude. Se min nye komfur. Hjemmelavet af 2 dåser med lidt hul i. Her der en lille bitte smule brænde, komfur, lighter. Vi prøver at se, om der kan gå ild i det. Se, der er sådan en hvad hedder den? Sådan en brændestarter ting. Den tænder du lige først. Så venter vi lige. Og skulle den gerne varme det hele godt op. Jeg kunne godt synge en sang, men det vil jeg gerne lade være med. Det kunne godt være, at jeg lige skulle holde pause, og så prøve, om jeg kan vende tilbage senere. Det er ikke sikkert, at jeg kan finde ud af det, men nu prøver vi lige at optage og lade, som om vi holder pause. Vi ses lige om lidt. Sluk nu. Jeg kunne også bruge tiden lige at fortælle lidt om konstruktionen. Se, vi har en stor dåse og en lille dåse. Det er den store dåse, og den lille dåse, den er mos ned i en temmelig tæt pasning her. Au, den er allerede varm. Og i en stor dåse har jeg lavet nogle indsugningshuller hele vejen rundt. Og i den lille dåse, jeg ved ikke, om man kan se, men der er også nogle huller nederst, som man måske kan se ind igennem der. Der er nogle huller nederst i den lille dåse, og der er lige 1 centimeters luft mellem bunden af den lille og bunden af den store. Så når der kommer luft ind her, så bliver det suget ind i bunden af den lille, men også oppe i toppen af den lille. Og det er så meningen, at når træet det brænder, så de huller nede i bunden af den lille dåse, det er bare sådan at det kan varme. Og så når træet det bliver varme, så afgiver det nogle gasser. Og dem der så forsøger at forsvinde op igennem åbningen her, de bliver brændt af, fordi der kommer ilt gennem de øverste huller der. Så det ser faktisk ud som om, at der kommer ild ud af de huller øverst, når den ellers kører godt. Det kan man faktisk se allerede nu. Derovre der ser det ud som at flammen stikker ud af hullerne der. Så det virker faktisk ret godt. Så ovenpå det her, der skal der stå en lille dåse af en slags magen til den store, hvor man bare skærer toppen af, og så laver man sådan et stativ med masser af lufthuller, som gryden kan stå ovenpå. Hvis man bare stiller gryden her, så kommer der ikke noget luftflow op af, så det duer ikke. Se, nede i er der sådan en lille håndfuld brænde. Cirka lige så meget, som det ligger her. Små pinde, de må ikke være ret høje. De må ikke være så høje, de dækker de øverste huller der, når de står lodret nede i. Ja, nu kan man tydeligt se, der kommer flammer ud.
Ja, det er da ret godt. Det som skulle være lidt smart med sådan en her, det er jo så, at man ikke behøver at slæve brænde med. Fordi det burde være muligt at finde noget lignende det her. Det er jo ikke ret meget. Det blæser en lille smule. Men den styrer. Der er nogen, der siger, at de gode af de her sådan, små minikomfurer her, de kan varme en liter vand op på 10 minutter. 10-15 minutter. Så det er spændende at se, om det kan lade sig gøre. Nå, det var vist sludet nok for den her gang. Vi snakkes.